Det er dig, Fornette. Jo. Hej. Jeg hedder Jacob. Hej. Har du også et navn? Ja, Alexander. Hej, Alexander. Fedt, du kom. Hvad, er du okay, eller? Ja, ja. Cool. Så kom. Hvor skal vi hen? Jeg tænker, vi skulle hen. Bare et sted, vi kan hænge ud og hygge os lidt. Bare roligt, det er ikke farligt. Det ved jeg det godt.